Denne sten stod for mange århundrede siden her i Mølleparken, hvor biblioteket ligger. På stenen står Gunulf og Øgot og Aslak og Rolf rejste denne sten med deres fællefugl. Han fandt død, da konger kæmpede. Gunulf og hans venner Øgot og tvillingerne Aslak og Rolf boede i husene ved åen. De legede skattejagt, og sammen havde de en jordhule, hvor de hver gemte en magisk ting, der skulle sikre dem en god fremtid. Da fugl flyttede til husene, var drengene i første omgang onde mod ham. Men fugl hævnede sig, og med hjælp fra Gunulfs søster Ylva blev de alle gode venner og deres skæbner forbundet. Sammen med sin mor Vølven, en troldkvinde, besværgede fugl drengenes magiske ting, og sammen med sin far lavede han en kraftfuld maskesten, som de satte over hulen. Drengene voksede op, blev unge mænd, der sammen tog på vikingetogter. I 999 drog de alle fem i krig for kong Svend Tveskæg mod den norske konge, og alle kæmpede de bragt, men til sidst ofrede fugl sit liv for sine venner. Fugls offer var ikke forgæves, for danskerne vandt, og alle hans venner overlevede. Før sin død lovede han dem, at så længe kisten med de magiske ting lå gemt i hulen, ville Aros opleve velstand og fremgang. På den sten, fugl mange år tidligere havde sat over hulen, ristede vennerne efter hans død runerne. Gunulf og Øgot og Aslak og Rolf rejste denne sten efter deres fællefugl. Han fandt døden, da konger kæmpede. I tidens løb er stenen blevet flyttet, og nu står den på Moesgaard Museum. Indtil for nylig har Gunulfs og Øgots og Aslaks og Rolfs magiske ting ligget urørt i jorden. Men da man i Aarhus Kommune valgte at lave Mølleparken om, blev der rodet op i jorden, og nu er tingene væk. For at fremgang og velstand fortsat kan herske i Aarhus, er det vigtigt at finde tingene igen. Det håber vi, at I kan hjælpe os med.